Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til noget jeg personligt har glædet mig til i så fucking lang tid. Undskyld mit sprog, men virkelig, FIFA 17 demoen har været så længe ventet, og der er altså ikke særlig lang tid at selve hele spillet også kommer ud. Og jeg tænker altså, at nu hvor demoen er udkommet, så lovede jeg jo også i min video i går, hvor jeg lavede lidt sjov med det osv. Jeg lovede i min video i går, at jeg i dag ville uploade lidt fra FIFA 17 demoen. Så her kommer det altså. Og det skal siges, altså, jeg optager det her i dag, onsdag. Demoen kom ud i går tirsdag. Jeg har ikke spillet demoen overhovedet. Jeg har ikke engang installeret det. Jeg har lige installeret den for sådan 20 minutter siden. Jeg sidder som sagt og optager det her onsdag morgen. Så, altså, alt jeg kommer til at se fra demoen er min fuldstændig, hvad kan man sige, ærlige reaktion til det. Altså, det er mit førstehåndsindtryk, det her. Jeg ved ikke noget som helst om hvad der er i demoen, hvad man kan i demoen og så videre, så mine reaktioner til alle tingene kommer til at være altså fuldstændig, hvad kan man sige, altså ægte på en måde, det lyder lidt dumt egentlig at sige, men altså det her, det er min reaktion til demoen, så ja, yeah, lad os bare komme direkte i gang. Der er nogle nye spilinstrukser, det er spilfunktioner og så videre, jeg ved ikke, jeg har jo læst det om det inde på nettet og så videre. I er velkommen til at pause videoen, hvis jeg har lyst til at læse det selv. Jeg springer det bare over, jeg ved godt, hvad det går ud på det hele. Foot Champions, bygge en trup, udfordringer, altså squad building challenges. Vi kender det alle sammen. Så er der selvfølgelig også, hvad hedder det, The Journey. Og der står også en Chelsea-trøje. Er det fordi, at min er sat til at være Chelsea? Jeg mener, at han plejede at være i United-trøje lige der. Okay, fint nok, Maren. Ja, lige meget. Køb FIFA 17. Jeg har forbestilt FIFA 17, så bare roligt. Vi går videre. Og her har vi altså demoen, kickoff, the journey og nye funktioner. Okay, men man kan ikke spille ultimate team? Og så kan man bare læse det her igen. Okay, damn, jeg havde håbet man kunne spille ultimate team. Så man har kunnet i aldrig andre demoer, men umiddelbart ikke. Til gengæld har man selvfølgelig sat the journey med, så det passer mig helt fint. Lad os da bare, jamen altså, lad os egentlig bare prøve at kigge lidt på det. The Journey, som altså hedder rejsen på dansk, det lyder lidt mærkeligt egentlig. Jeg foretrækker at kalde det The Journey, og det tror jeg nok også I gør. Så vi tager et kig på det her i hvert fald. Did they spell your name right, mes petits? All right, lads. I don't need to tell you how important a winning start is. Keep it tight, work hard for each other, and the chances will come. We've all seen the team sheet. Walker, you're leading the line. Hunter and the rest of the subs, I want you ready. You're not there to get a suntan. Well, let's go and show these supporters what we can do, eh? Det er pres, min ven. Få lige de 3 point, ikke? Score et mål for mig. Okay, så man kan vælge, hvad man skal sige. Okay. No pressure at all, mate. Time to make my mark. Det var en meget dårlig beslutning. Fantastisk start. That's all that we mean it. Alright. Så man kan spille som holdet, eller spille som Hunter. Og vi starter selvfølgelig ikke inden. Jeg tænker, at vi spiller som Hunter, altså hvorfor ikke? Det er det sådan. Det er rigtigt. Det skal gøre også, kan man sige. Leicester nummer 1, simpelthen. Okay, hvor ligger Chelsea henne? Hvor er vi henne, var? Hvor er Chelsea, var? 14. plads. Skuffende. Meget, meget, meget skuffende. Tryk på options for at fortsætte. Okay, så vi kører. Vi løber vandet. Let's go. Hi there everybody, Martin Tyler with you. Alan Smith alongside me. And we're at the home of Chelsea today, Stamford Bridge. Can't wait for this one. It's a full house and
two excellent teams on view. Yet again, Manchester United with this great tradition going back to the Busby Babes in the 1950s. They love young players, and they've got Gareth Walker getting a Premier League start and Alex Hunter on the bench. Yeah, two exciting players, and Gareth in particular is somebody that the fans have taken to here, and they'll be getting right behind him, I'm sure. So we've started on opening day at Stamford Bridge. Manchester United now on the attack. Oh, what a great moment! 1-0. Gareth Walker. Well, what a finish, and he would never forget this. Men han har jo vores plads. Det er faktisk skidt. Håber han bliver skadet. In the first half of the first game of the season that Chelsea were looking for, they have conceded their first goal of this new season, and they haven't replied. Looking for an equaliser. And that's the Chelsea equaliser. Well taken, and well deserved too, I think. Manchester United are going to make a change with 20 minutes to go. Hunter or Mill? Let's go, let's go. Det her spil er egentlig meget urealistisk allerede fra starten af. Altså, Mourinho, de spil til unge spillere. Okay, det er åbenbart, at den blev meget, meget realistisk igen med det samme. Chelsea fans er konts. Once you get after that back four, centre halves are fading. Use your pace, get in behind them, right? You ready, lad? Let me come back in. Just get me out of there. I'll light your bottle. Just remember what we told you. Keep your discipline. Say noget forkert igen? Jeg kan ikke finde ud af det her, åbenbart. Det kører godt. Det kører så godt. Nå, let's go. Kom så, skifter os ind. Bonusser. Imponerer træneren. Opnå kampvurderingsmålet. Holdspiller opnår en assist. Få et resultat. Vind kampen. Okay, i orden. Vi ses, Walker, din idiot. Der var han forud af at være sådan kold i røven over for mig. Bare lad mig hænge, når jeg prøver at give dig fistbump. Idiot, mand. Så kører vi. Det er første gang, jeg spiller FIFA 17. Nogensinde overhovedet. Let's go. Et kvarter tilbage. 1-1 står den. Den har vi. Hvem er med? Jeg ved ikke, er venstrebenet eller højrebenet? Det ved jeg faktisk ikke. Nå, der er helt frit i hvert fald. Alex Hunter, let's go. 2-1. Det var godt nok meget nemt. Hvordan dabber man? Nej, jeg skulle lade dab celebration. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Dammit. Nå, det er okay. Så jeg tror, vi spiller på amatør eller sådan noget, fordi jeg gik bare gennem deres forsvar faktisk. Fint nok sparket ind faktisk. Jeg kan godt lide styrken so far. Det føles sådan meget fint egentlig. Jeg ved ikke rigtig, hvordan... Jeg har lige startet selvfølgelig, jeg kan ikke sige så meget til det, men jeg synes indtil videre, er det faktisk okay. Så kører vi. Hvorfor skulle jeg spille jer? Nå, jeg skal have det sidst. Det skulle da rigtigt. Okay, Rooney. Så kører vi. Nemt. Hashtag nemt. Og Rooney med den klassiske jubelscene selvfølgelig. Kameravinklerne er også fantastiske. Virkelig, virkelig fedt. Altså, spillet indtil videre er virkelig, virkelig positivt overrasket. Vi ser aflevering der. Bum. Vi skulle jo have det ene assist af Rooney. Ja, det er altid noget, han kan score i spillet. Så er det Alexander endnu en gang. Come on. Come on, lad. Skyd. Ja tak. Endnu et assist til Alexander. Og jeg vil gerne dab, men det kan jeg ikke. Jeg kan ikke dabbe. Jeg skal lige finde ud af, hvordan man dabber. Alright. R1, trekant, skulle det meget gerne være det, man dabber på, har jeg lige fundet ud af, så lad os lige prøve det. Alexander er afsted. Han er afsted. Skal det være to? Ja tak, og vi prøver den. R1, trekant. Okay, så der er sådan en lille hurtig ting, hvor man lige ser, hvad man kan prøve at gøre bedre i kampen. Det er faktisk fint nok, så kan man prøve at se, ligesom, ja, hvad skal jeg forbedre mig med osv. Det kan jeg godt lide, Og således bliver kampen altså fløjt i dag. 5-1 til os i første kamp her mod Chelsea. Alexander med to kasser, og var det to assist, eller var det kun en assist? Jeg er faktisk i tvivl. I hvert fald, lad os bare blive enige om, det var en pragtpræstation.
Vi spillede så heller ikke på så højt niveau, kan man sige. Jeg tror ikke, altså jeg går ud fra, at vi spillede på amatør der. Det lignede det i hvert fald. Tyskland spillede 2 mål, 2 assists. Hvad ved mig altså. Fremragende forud, ja, ikke engang til at læse det, men så vi kan bare lige se her, så der står lidt feedback på træneren, om man skal prøve at gøre bedre og så videre, og hvad man allerede gør godt. Det kan faktisk, altså, det synes jeg er en fin feature, og det er jo ligesom, altså det gør det mere, hvad kan man sige, realistisk. Altså det er jo sådan, det skal være. Så er der et interview. I bet you couldn't have imagined you'd be stood here talking with us today. A couple of months ago, you were on the fringes of the squad. Then a couple of injuries and suddenly you're on the first team. How does it feel to have scored on your debut? Jeg føler mig heldig over at have fået chancen. Regner ikke med at se min navn på holdkortet. Man forbereder sig, så man kan gribe chancen. Ja, lad os sige det. You prepare so that you can seize the opportunity when it comes. Injuries or no, this was mine. I've scored that goal 1,000 times before in training, so I wasn't gonna let the chance pass me by. Now that I've got the taste for it, I can't wait to start scoring more. An emotional day for you all around, Alex. A comment on sharing your debut with your lifelong friend and teammate Gareth Walker. Det var ikke sådan, det gik i drømmen. Særligt øjeblik. Tænkte ikke rigtigt over det. Ja, fuck ham. Tænkte ikke rigtigt over det. To be honest, I wasn't really thinking about it. You can't let your emotions get in the way of these big opportunities, you know? Like, if you spend your time lost in the moment or focused on the past, it can pass you by. Being able to block all that out, that's what you need to be a top player. Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight? Holdet spillede godt sammen. På enhver given kampdag kan det være at holde vinde. Jeg giver altid mit hold en chance for at vinde. Holdet spillede godt sammen. Well, team played well together as a unit. Boss is always reminding us about how every point is vital, and so it feels good to have gotten all three. Thank you, Alex. Thank you. Fedt, mand. Spag. Og så er der så lige, er det en demo? Ja, det er en demo. Eller ikke demo, hvad hedder det? Traileren til det. Så vi kan også springe den over. Kan man springe den over? Man kan ikke springe den over. Okay. Nå, men imens den kører, så kan jeg da lige fortælle om min... Jeg går ud fra, at det... Ja, jeg går ud fra, at The Journey er slut nu, altså den her årlige demo her. Og helt ærligt, så synes jeg, det ser mega fedt ud. Det jeg synes, der er det fede ved The Journey, altså det der med for eksempel interviews bagefter, altså det gør dig en mere sådan, du lever dig lidt mere ind i rollen, hvis du forstår. Og det jeg synes, der også sådan ligesom, er det cool ved det. Jeg ved ikke hvor mange af jer har spillet FIFA 07, og jeg ved ikke, om det var i andre FIFA'er deromkring eller sådan noget. Jeg kan i hvert fald bare huske, FIFA 07 var mit første FIFA-spil nogensinde. Og i det FIFA, hvis du var træner i en karriere, så ville du nogle gange blive spurgt om forskellige spørgsmål, du skulle forholde dig til, sådan randomly fra pressemøder osv. Og du skulle bare give et svar på det, og hvis du gav det ene svar, jamen så tilfredsstillede du fansene, men du tilfredsstillede ikke klubben, altså staben. Men hvis du gav det andet svar, så tilfredsstillede du klubben og staten, men du tilfredsstillede ikke fansene. Lidt ligesom vi så der, da jeg svarede, for eksempel det der med, at jeg sagde, holdet spillede godt sammen, så vi, at den gik op i træner. Han kunne godt lide at høre det, men fansene kunne ikke godt lide at høre det, den gik ned. Sådan noget, synes jeg personligt er mega fedt. Der er sådan nogle små ting, at det ikke bare, ligesom i en ganske normal spillerkarriere, gå ud og score et hat-trick. Det er ikke sådan, altså der er mere til det. Det føles lidt mere... Som en rigtig, rent faktisk en rigtig spillerkarriere, det synes jeg er mega fedt. Så jeg kan godt forestille mig, at det her bliver meget dødt senere hen i spillet selvfølgelig, når alle har prøvet det. Men jeg synes ærligt talt, at indtil videre, så ser det virkelig, virkelig fedt ud. Og jeg kommer i hvert fald personligt til at lave en serie med det, hvis I selvfølgelig derude har lyst til at se det også. Hvad var det ellers? Jeg var ved at sige et eller andet, inden at vi gik i gang med interviewet. Det var det der med, trænerens forventninger til en. Altså han sagde for eksempel, det der var meget godt, det der var meget skidt og så videre. Altså det er lidt ligesom, igen, jeg sammenligner det lidt med, hvad kan man kalde det? Altså be a pro, ganske normal spillerkarriere tilbage i FIFA 16, 15, 14 og så videre. Der er det sådan lidt, altså du får de der, forventninger du skal leve op til. Det er for eksempel, lave 4 assists i løbet af den her måned. Score 3 mål i løbet af den her måned. Have en afleveringsprocent på 80%, eller sådan, hvis de lige ved, hvad jeg mener. Og det er sådan lidt, altså, ja, det kan jeg sgu godt gøre, men altså, om du lader op til det, eller ej, det betyder faktisk ikke så meget. Men her, at det rent faktisk direkte er
træneren, hvis man, altså ja, hvis man laver sig ind i rollen, jo, så er det jo træneren, der kommer og fortæller dig, hvad du skal gøre mere af, hvad du ikke skal gøre mere af. Så alt i alt, synes jeg faktisk, det er virkelig, virkelig fedt. Det er godt gennemtænkt af EA. Det eneste selvfølgelig lidt en skam, det er Alex Hunter, at man skal være ham, fordi, og jeg kan godt forstå det, fordi der var mange, der prøvede sig over det, så videre, men man skal tænke på, alle de gange, hvor der i filmen bliver sagt, alle de gange i spillet, hvor der bliver sagt Alex Hunter. Hvis du skulle lave din helt egen karakter med eget navn, så skulle de til at indspille altså flere hundrede navne flere gange, altså de skulle sige dem i forskellige altså kontekster og så videre. Så der kan jeg godt forstå, at det ville selvfølgelig være et stort arbejde, men hvis de kunne det, så ville jeg virkelig sige, at det kunne være det fedeste, fordi så kunne du rigtig lave din egen karakter og virkelig leve dig ind i rollen, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så ja, alt i alt positivt. Det er positivt. Min tanke omkring The Journey er meget, meget, meget positivt i hvert fald. Så personligt glæder jeg mig utrolig meget til FIFA 17. Jeg tænker, at det her bliver det for den her video i hvert fald. Lige med noget FIFA 17 demo. Der kommer endnu en FIFA 17 demo video, hvor jeg kommer til at spille nogle kampe her i demoen. Bare sådan noget kickoff her, vi kan se. Mod min lillebror eller whatever, hvor vi kan lave nogle challenges eller sådan noget, fordi det er jeg sikker på, at der er mange af jer, der ser godt vil se, så roligt, så altså, det, der kommer mere FIFA 17 demo fra min side af, så bare roligt. Men The Journey er i hvert fald overstået. Hvis I kunne tænke jer at se mig lave, altså rent faktisk lave en serie med The Journey i FIFA 17, når det udkommer, så må I meget gerne gå ned og skrive det i kommentaren, og smide et like på den her video også. Det betyder utrolig meget. Hvis I kunne tænke jer at se flere FIFA 17 demoer fra mig, er også for eksempel det der med, at jeg lavede en kickoff, altså bare en ganske normal kamp mod min lillebror, hvor vi havde en eller anden challenge. Hvis I kunne tænke jer at se det også, så må jeg også meget gerne smide et like på videoen. Det viser selvfølgelig mig, at det er noget, der er stemning for. Og så hvis I, altså, I som sagt har liket videoen, gerne vil se det osv., så kan I nede i kommentaren og skrive nogle challenges, vi kan lave osv. Så ja, udover det, så er der sikkert rigtig end at sige, at det er tusind tak for jer alle sammen. FIFA 17 glæder mig utrolig meget. Og ja, igen, tusind tak for jer alle sammen. Husk selvfølgelig altså at smide et like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.